outreach-projekt, hvor vi har 4 klinikker, som bliver kaldt Reachu. Projektet går ud på, at vi skal øge kompetencerne og niveauet på de klinikker, vi har kontakt til. Og det er med primært fokus på børnedødelighed og mødredødelighed, fordi den er meget, meget høj i Sjælland. This is how it looks. Are you a sickler? She said no. Yeah. She's not a sickle cell patient. Yeah. Height below 150 centimeters. No. Yeah. And here, previous to the disease. Yes. Have you remembered before? She said yes. She has delivered 4 children. This is the 5th one. How many are alive? All 4. Oh, and that's good. So yeah, multiple deliveries. Yeah. So she has never had two. No. Examine from head to toe. This is the only thing now because the fetus is not developing. It's too small. So when do you know? When 24 or more, you don't know. We know. You have edema in your feet, it is a trouble. You have STI, it is a trouble. So where is the trouble? It's in labor. Nu har jeg mødt Beatrice, som er her i Mabai, og hun har 2 dage i praktik samtidig med. Så det, jeg fik ud af det, det var at følge deres undersøgelser og se, hvordan de ligesom organiserer det. I dag var det alle de gravide kvinder, der var med. Det har de hver onsdag. De har de muligheder, at de kan kigge på kvinden og undersøge hende i deres hænder. Og så kan de tage malaria-test og lytte på barnets hjerte, men ellers er der egentlig ikke så mange andre muligheder, fordi de har ikke redskaberne til det, og det er jo sådan, som det er. Det gik rigtig godt. Hun gik rigtig sød sammen. Jeg er meget træt i dag. Jeg havde haft en fødsel i nat, så, og der var, jeg tror, der var 20-30 kvinder igennem på de her ikke så lang tid, så jeg tror også, hun var lidt træt i dag. Ja. Men en god fødsel i går, og barnet var lige kort fødsel. Mm? Ja. Så jeg glæder mig til at komme næste gang.